Når vi tænker på Bach generelt, så tænker vi selvfølgelig ofte og med rette på alle de store centrale værker fra hans modne alder. Men Bach var jo også ung engang. Og Fantasien i A-mol her, synes jeg, er et strålende eksempel på, hvad han var i stand til som meget ung og ambitiøs komponist. Og ikke mindst en udpræget cembalo-virtuos. Hele Fantasien i A-mol er, tror jeg, lagt an på at overraske, eller måske ovenikøbet chokere publikum en lille smule. Den starter som et fuldstændig uvejr. Og bliver bare hvide. Der er ingen kontraster. Det går bare hurtigere og hurtigere. Og så videre, og så videre, og så videre. Der er ingen tid til at tænke. Efter det kommer der så en mystisk. Sådan en harmonisk fantasi, som bare bliver ved og ved og ved og ved, og som flytter sig længere og længere ud i tonarterne. Så kommer der en meget lakonisk kadence til A-mol. Og så sker der det her. Man kan spille det anderledes. Man kan også spille det. Og så videre, og så videre, og så videre. Jeg kan godt lide at gøre den lidt grotesk, så jeg spiller den kort. Men jeg mener, hvem skriver et fugatema? Det lyder næsten som Rameaus La Poule, ikke? Og den fuga, som bevæger sig over i sismol og gisdur og obskure tonearter, som man ikke normalt brugte på det her tidspunkt, den er for en nutidig betragtning, den er alt for lang. Den gentager sig, og det bliver ved, og det bliver mere og mere grotesk. Chok på chok på chok på chok. Og endelig slutningen. En stor, monumental, sådan forsiret A-mol, plagal kadence. Venter vi. Men Bach noterer den sidste akkord som en ottendel og en ottendels pause. Og formodentlig det sidste chok af den sidste akkord, den er kortere og mere og voldsommere, end vi havde regnet med. Så fra start til mål er det en måde for Bach at vække nogle forventninger, og så gøre noget helt andet. Det er ikke i noget, der bare minder om en balance, som vi ville forvente fra Bachs senere tidspunkter. Men det er lidt som at høre en heavy metal guitarist, ikke? Som trykker den af. Og fra start til mål er energiniveauet enormt højt. Så det er et stykke, jeg altid har elsket, fordi sådan må Bach også have været som 25-årig. Hvor der lige var det ene eller det andet, han skulle bevise.